Jamen, goddag, Leif. Hvordan går det? Musik. Hvad? Musik. Vil du gerne høre musik, eller prøv at tage mig med på rejsen her? Nå, men så må vi jo skære det ud i pap. Ud i pap? Og nu kæft, jeg prøver bare at forstå. Nå, så er det den tid på måneden, hva'? Hvor er det latterligt? Jeg prøver bare at forstå. Jeg er begyndt at spille i band. Er det rigtigt? Nej. Nå. Men jeg er begyndt at spille selv. Nå, hvad spiller du så? Ja, musik for helvede. Ja. Hvilket instrument spiller du på, Leif? Leif. Jamen, jeg skal lige finde den der melodika. Nå, det er melodika, du begynder at spille på. Ja, det skal vi nok. Leif? Ja, ja. Kan vi lige sige, vi laver lige det her interview her, så kan du finde det der apparat senere, ikke? Ja, ja. Det er godt. Fortæl mig om, hvordan du kom i gang med at spille. Leif? Kan vi ikke sige lige nu, prøv lige at fokusere på det her, Leif, ikke? Så kan du finde den der skide fløjte på et andet tidspunkt. Fløjte? Ej, hold. Ja, vil du fortæl mig om den der tingest der. Men det kan jeg da godt. Ja. Jeg spiller primært på den i den bus, der går til mit lokale indkøbscenter. Okay, så du blev hyret som musikant i en bus? Nej. Nej. Men de sætter pris på den musik? Nej. Okay. De slår mig jo. Slår de dig, Leif? Ja, men det er fint nok. Jeg kan ikke mærke noget. Du kan ikke mærke noget sådan følelsesmæssigt, eller? Nej, fysisk. Jeg kan ikke mærke noget, simpelthen. Okay, det er sådan lidt specielt, synes jeg. Det har jeg aldrig hørt om. Leif, hvad fanden laver du? Nej, det er fint nok. Jeg kan ikke mærke noget. Jamen, selvom du ikke kan mærke noget, så er der for fanden ikke nogen grund til at stikke en kniv i armen på dig selv. Nej, men... Altså, når jeg ikke kan mærke noget, så kan jeg lige så godt gøre det. Altså, om jeg gør det, eller ikke gør det. Det er jo lidt hip som hop, i og med jeg jo, som sagt... Ikke kan mærke noget. Men der er vel for fanden dage, hvor du ikke stikker en kniv i armen på dig selv? Så er det, fordi jeg glemte det. Anywho, Leif, skal du spille lidt på den der tinges der? Nå ja, den ligger lige her foran mig, ja, faktisk. Du... Ja, jeg mener... Ja? Ja, jeg får lyst til at tage den der kniv ud og stikke den i armen på dig igen. Det er fint nok. Ja. Ved du hvorfor? Fordi du ikke kan mærke noget. Lige præcis. Ja, det er godt. Tak til dig, Leif.